Julemanden prøver at snige sig ind hos de fantasiløse for at sikre, at han når ud med alle de gaver, som de store lottopræmier fører med sig. De fantasiløse med ordensministeren i spidsen vil gøre alt for, at det ikke sker. Følg med hver dag i radioen eller på lottojul.dk. Der er hele 24 millioner til 7 rigtige i lotto på lørdag. Det er et rigtigt juleeventyr.